første rum, vi kom ind i, det var altså sådan et rum, hvor man skulle bygge sin helt egen village. Og pludselig blev den angrebet af zombier, så vi skulle hurtigt videre. Og total panik, fordi Duty og jeg, vi skulle nemlig samle en hel netherportal for at kunne komme videre. Altså her ser man Duty rende rundt og samle alt det her vand op, som skal blandes med lava. Og på den måde kan vi skaffe obsidian, som vi til sidst kan sammensætte som en portal. Se lige, hvor glade vi bliver her. Vi har lige færdiggjort en hel portal. Vi har bygget en netherportal, Shadys. Yep, vi skal igennem. Hold, er du klar? Gør det. Og hvad hører allerbedst til nether? Ja, det gør selvfølgelig Blazes og Ghast. Så vi skulle altså prøve at dræbe Blazes og Ghast med snebolde. Vi var sådan rimelig gode til det, synes jeg. Altså, vi klarede det i hvert fald, tror jeg. jeg tror, det var sådan rigtigt, selvom Duty snød en lille smule. Altså, jeg ved ikke, hvorfor er det Duty altid skal snyde? Jeg ved det ikke, men han er rigtig god til at snyde. Det må man sige, han er. Duty, jeg tror, vi gjorde det. Ja! Yeah. Oh my god, det er sindssygt. Jeg har det så varmt. Shadys, vi skal finde ud af, hvor mange villagers vi har reddet. Det skal vi nemlig. Vi skal finde ud af, hvor mange villagers vi har reddet. Ja, til sidst i eventet fik vi altså at vide, hvor mange point vi havde fået. Og jeg ved ikke med dig, men